Park. Jeg hedder Trine Kent. Jeg er billedkunstner i Odsad. Her er mit atelier, hvor jeg står og arbejder med mine værker. Det er lys, og det er liv, og det er stemninger og natur, der optager mig allermest, når jeg maler. Jeg håber at kunne dele en masse mere, og at vi ses indtil længe.